Godmorgen og velkommen til PwC. Velkommen til det her webinar i IT økonomistyring. Vi har taget det her tema på dagsordenen, fordi det er et behov og nogle forventninger, vi ofte møder hos vores offentlige kunder. Der er jo en gennemgribende digitalisering i den offentlige sektor i gang i de her år. Det som følge af, at borgere og virksomheder efterspørger, at de ydelser, den offentlige sektor leverer, også leveres digitalt. Der er nogle omverdenskrav, cyberrisk og andet. Og der er også legacy-systemer, ældre systemer, som skal udskiftes i de her år. Og det er kombineret med, at den offentlige sektor jo ikke har ubegrænsede ressourcer, at der er en stigende efterspørgsel efter transparens i de omkostninger, som anvendes til at levere de IT-projekter og til at levere den IT-drift, som der er i den offentlige sektor. Det gør, at kombinationen af at styre omkostningerne og fokusere på, hvordan man udnytter ressourcerne effektivt, det er et tema, som optager mange offentlige virksomheder. Og det er derfor, vi har sat det på dagsordenen. Vi har arbejdet i PwC-regi med nogle tilgange, nogle redskaber, værktøjer, som kan hjælpe offentlige institutioner med at få greb om deres IT-omkostninger, for eksempel i forbindelse med større IT-projekter og IT-drift. Det kommer vi tilbage til i dag. Min medvært i dag er min kollega Mads Jacobsen. Mads er ekspert i PwC i digitalisering og økonomistyring og har gennem flere år specialiseret sig i arbejdet med IT-økonomistyring, har rådgivet en lang række offentlige kunder inden for det her genstandsfelt, og har også en fortid fra den anden side af bordet i Skatteministeriet, i Beskæftigelsesministeriet, i Finansministeriet, hvor det tema også har været på dagsordenen. Og så en særlig velkommen til dig, Christian Hertz. Christian er direktør i Domstolsstyrelsen, en styrelse, som jo undergår ret betydelige digitale forandringer i de her år. Ældre systemer, der skal udskiftes, større projekter, der skal køre. Og du har også en fortid i Skatteministeriet, som jeg tror, det vil være de fleste bekendt, også står over for en ret betydelig digital transformation. Og derfor har du selvfølgelig en række betydelige erfaringer, som vi er super glade for, at du vil dele med os og dem, der deltager på det her webinar i dag. Jeg selv hedder Kasper Schmidt, jeg er partner i PwC og har ansvaret for de strategi- og styringsopgaver, vi generelt leverer til den offentlige sektor. Vi har tilrettelagt et program i dag, hvor at Mads først lige vil sætte scenen og introducere, hvad det er for nogle udfordringer, vi ser omkring IT-økonomi og IT-økonomistyring i dag. Efterfølgende vil Christian dele en række af sine erfaringer fra den offentlige sektor, og konkret antager jeg Domstolsstyrelsen, Skatteministeriet og andre steder, Christian, du har været. Så vil Mads til sidst dele en række af de værktøjer og redskaber, som vi i PwC har samlet, baseret på de erfaringer, vi har med IT-økonomistyring i den offentlige sektor, til gavn forhåbentlig for alle jer derude. Der vil være mulighed for at stille spørgsmål undervejs i webinaret ved at anvende den chatboks, som skulle være i den nederste del af jeres skærm, så vi forsøger at tage de spørgsmål op undervejs, og det kan være spørgsmål til Mads, det kan være spørgsmål til Christian, så vil vi drøfte dem her i det her webinar. Der vil også efterfølgende være mulighed for at tilgå præsentationen, og vi vil optage det her webinar. Det vil blive lagt på hjemmesiden, jeg tror. I løbet af morgen vil det være muligt at kunne få både præsentationen og som sagt også gense eller se webinaret igen. Endnu en gang velkommen til jer alle ude bag skærmen. Jeg håber, I får noget indsigt. Jeg håber, I får noget viden med hjem. Vi glæder os til at dele de erfaringer, vi har hver især med jer. Og så vil jeg give ord til dig, Mads. Jamen, mange tak. Vi går ind og kigger på de udfordringer, som vi ser i forhold til IT-økonomi i dag. Det er ingen hemmelighed, at IT-økonomien, økonomien til IT-området, den har været stigende gennem de senere år, både i den offentlige sektor, men også i den private sektor. Og man kan sige, tidligere der fyldte IT-økonomien, eller de relaterede ydelser, der ligger under IT-økonomien, ikke særlig meget. Men i det begynder at fylde mere, så begynder det også at have en betydning for den økonomiske, altså skabe nogle økonomiske risici for en offentlig virksomhed. Og derfor så begynder man at blive nødt til at forholde sig til hvad man bruger sine penge på, og hvordan man bruger dem og prioriterer dem på en god måde.
Når vi kigger fremadrettet, så har vi sådan fire trends, som vi ser vil have betydning for IT-økonomien fremadrettet, og som vil betyde, at vi forventer, at det vil komme til at stige og betyde at fylde endnu mere. Den første, det er en generel digitaliserings- og data-dagsorden. Senest med regeringens digitaliseringspartnerskab, som har sat fokus på og vil komme med nogle anbefalinger til, hvordan man øger digitaliseringen i den offentlige sektor. Så er der legacy-udfordringer. Den offentlige sektor var blandt de første til at blive digitaliseret, og derfor står rigtig mange offentlige organisationer over for at skulle udskifte sine IT-systemer. Og det er dyrt, og det er noget, der medfører en stor økonomisk risiko. Vi har blandt andet kunne se det i Skatteministeriet, hos Christian i Domstolsstyrelsen, men også hos regioner og kommuner. Så er der det tredje megatrend, kan man sige, som fylder rigtig meget. Det er IT og cybersikkerhed. Det er en helt ny agenda, kan man sige, der er kommet de seneste par år, og som fylder mere og mere og mere. Stadig flere systemer skal sikres, og det vil komme til at medføre øget udgifter. Og så kom der i sommer en helt ny, en ny dom fra EU, Schrems II-dommen, som har været med til at stille en række uklarhed omkring brugen af blandt andet cloud, som var noget af det, man troede skulle være med til at effektivisere driften, og som kan være med til at gøre det dyrere også på sigt. Så vi ser, at IT-økonomien har været fylder mere og kommer til også at gøre det i fremtiden. Og derfor så er det vigtigt, at vi begynder at få styr på det. Når vi taler med vores kunder og i forbindelse med forskellige projekter, så kan vi se fire overordnede styringsbehov, kan man sige, og udfordringer. De er i høj grad relateret til, hvor man er henne i et systems livscyklus. Tit så ser man nogle udfordringer, før man går i gang med at udvikle sit projekt. Her vil der tit være nogle udfordringer i forhold til at få skabt en god business case, en god måde at estimere sine projekter på. Men der er også tit nogle, får man det hele med for eksempel, det er nogle af de udfordringer, vi ser, gør man det på en ensartet måde, så man får et ordentligt prioriterings, og investerings, hvad skal man sige, rum efterfølgende og få sat gang de rigtige ting. Når man går i udviklingen, som jo tit er der, hvor der er en stor usikkerhed, fordi man sætter gang i nogle nye ting, så ser vi tit, at især de nye agile projektmodeller, de udfordrer den måde, man skaber en ordentlig styring på. Det kan være svært at forklare og følge med i, hvordan udgifterne udvikler sig. Og der er også et særligt spor i forbindelse med udvikling, der handler om sin ressourcestyring. Der er en tendens til, at man sætter gang i flere ting, end man egentlig har ressourcer til. Der er knappe ressourcer som for eksempel arkitekter eller projektledere. Så det er også en vigtig styringsmæssig del. Og så kan man sige, når man kommer over i driften, det fylder ofte ikke så meget, men det at kunne have et overblik over sin både applikationer og sin infrastruktur og kunne prioritere det, det oplever vi også er en udfordring. Det kan være meget komplekst med meget store systemlister og meget store porteføljer at skabe den transparens og styring. Og så kan man sige, at på tværs af det hele, der er så noget med at skabe en sammenhængende registrering, en benchmark-mulighed for sin organisation, sin governance og samarbejdet mellem økonomi og IT og forretning til at hænge sammen. Så vi ser fire sådan udfordringer og styringsområder med hver sin logik, som vi oplever skabe udfordringer hos kunderne. Ja, og så tænker jeg, så vil jeg egentlig give ordet til jer. Tak for det, Mads. Og jeg vil starte med at spille bolden over til dig, Christian, og spørge dig lidt ind til de erfaringer, du har haft. Jeg nævnte indledningsvis, du sidder jo i Domstolsstyrelsen i dag, du har været Skatteministeriet tidligere osv. Altså, i hvilke sammenhæng har du arbejdet med IT, økonomistyring? Kan du sige lidt om det indledningsvis? Ja, det kan jeg godt. Altså, som du nævnte, så har jeg tidligere været i Skatteministeriet, hvor jeg senest var afdelingschef i koncernstyringsafdelingen, som jo har ansvaret, kan man sige, for den samlede økonomi på Skatteministeriets område, og også for de store programmer og IT-projekter, der ligger, som jo altså, koster rigtig mange penge, og derfor også har en stor interesse for departementet. Så på den måde så var jeg jo involveret i flere af de ting. Men senest de sidste tre år har jeg så været direktør i Domstolsstyrelsen, og der kan man sige, at fra dag et var IT sådan set noget, der kom på min
ledelsesmæssige agenda. Vi havde lige sat, eller styrelsen havde lige sat et nyt civilsystem i drift, som desværre, kan man sige, hvor vi må desværre konstatere, at der var nogle væsentlige performanceproblemer og driftsproblemer. Så allerede fra dag 1, kan man sige, der var jeg klar over, at IT kom til at fylde. Bare lige for at forstå, hvad Domstolsstyrelsen er måske, kan man sige, så er vi jo sådan en styrelse, som administrerer og udvikler Danmarks domstol, og det er jo uafhængige embeder, altså de 24 byretter og to landsretter og højesteret. Men vi har så ansvaret, kan man sige, for driften af IT-systemerne. For alle de her retter, og for alle de godt 2.000 medarbejdere, der er. Så det er ligesom det. Og vi har ca. 30 fagsystemer, en 40-50 mindre administrative systemer, og styrelsen er ca. 150 mand. Så det er bare lige for at forstå konteksten. Men det er så den, jeg er ansvarlig for, og det er, kan man sige, det mest prioriterede tema, vi sådan set har i vores strategi og vores opgave på det for de kommende år, det er IT og digitalisering. Så jeg bruger rigtig meget tid på IT i Domstolsstyrelsen, har gjort det gennem nogle år efterhånden. Og jeg antager, at domstolene, selvom de er uafhængige, heller ikke har ubegrænset midler til at gennemføre den her digitale omstilling. Altså, hvordan arbejder du eller I mere konkret, kan man sige, med finansiering af nye projekter og få overblik over de omkostninger, I har til kørende systemer og så videre. Hvordan kan du sige lidt om det? Det vil jeg egentlig gerne, men måske skulle jeg lige, hvis jeg må starte med lige at tale lidt om de udfordringer, vi oplever nu. Nu var Mads selv inde på det, fordi jeg kan genkende mange af de ting, som du nævner, Mads. Altså det, som jeg synes, jeg oplever, er en af de ting, som er udgiftsdrivende, det er blandt andet alle de her eksterne krav og afhængigheder, der er i dag i den offentlige sektor. Det er jo ikke sådan, at man har et system, og så er det ligesom et isoleret system. Altså man har ligesom en organisme af systemer i den offentlige sektor, en masse fælles løsninger, og det påvirker sådan set jo dine egne løsninger og dine egne muligheder for at styre økonomien. Et godt eksempel er NemID, som nu bliver til MitID, og næste generation digital post, som jo er gode og fornuftige projekter, som er initieret af Digitaliseringsstyrelsen. Men altså, det er jo ikke sådan, at man så får en pose penge til at tilpasse sine systemer, så de kan leve op til det. Det er jo en lokal opgave at sikre det. Men det er bare en opgave, der pludselig kommer ind fra siden, og som du sådan set ikke er herover. Du kan ikke sådan prioritere den fra, og du skal allokere nogle midler til det her. Og det er ikke nødvendigvis sådan specielt billigt, og det er totalt kritisk, at du faktisk lykkes med at gøre det. Så det er sådan et eksempel på noget, der gør det ret svært styrbart. Det er sådan de eksterne krav afhængigheder. Der er også lovgivning, kan man sige, lovgivningsmæssige ændringer, som du hele tiden skal håndtere. Ikke? Og det er du ikke rigtig herover, det er uden for din kontrol. Så var du også inde på legacy. Det synes jeg også er noget, vi oplever i styrelsen. Vi har nogle gamle systemer, som vi er i gang med at udskifte og modernisere. Men de er jo bundet op på også nogle få leverandører, så der er jo en meget stor leverandørafhængighed. Det giver højere priser, og der er sådan set også den udfordring, synes jeg, at nogle af leverandørerne, de har måske knap nok selv folk til at kunne drive systemerne, eller de er i hvert fald begrænset folk, og de er måske også lidt op i årene, og hvordan gør du egentlig det? Altså, det giver dig nogle udfordringer både på priserne, men i virkeligheden også på kompetencer i forhold til, hvad du vil udvikle din, hvordan du vil udvikle dine systemer. Så det er sådan en tredje stor ting. Og så var du inde på sikkerhed, og den oplever vi også. Altså, det er klart et stigende tema og en udgiftsdriver, kan man sige. Ikke? Vi er ved at implementere ISO 27001, og der kan jeg bare se, når man kigger ned i de kontroller, vi nu skal gennemføre. Altså, det er jo væsentligt for øget ressourceforbrug. Vi har så også nogle helt særlige udfordringer med cloud, fordi vi som følge af, vi er sådan en helt særlig sektor med retsinstanser og underlagt retshåndhævelsesloven, så kan vi ikke på nogen måde have nogle data, der går til tredje lande, og det betyder, at cloud er nærmest umuligt at anvende for os. Så de effekter, man kunne få der, de gør sådan set også, at ud fra sådan en databeskyttelsesperspektiv, at der ligger bindinger på, hvor effektivt vi også kan drive nogle ting. Ja. Så det er en række, så har jeg, altså, så kompetencer kommer vi måske også ind på, men det er altså også en udfordring, synes jeg, det her. Ja, for noget af det, du nævner her, det er måske nogle af de der eksterne omverdenskrav. Kunne du sige lidt om de der, måske mere, altså de udfordringer, man oplever fra indersiden, som vi i hvert fald, Mads, var lidt inde på. Ja, har vi estimeret det rigtigt? Har vi greb om omkostninger? Har vi de kompetencer, der skal til? Kan du sige sådan lige, eller løfte sløret lidt for nogle af de indre udfordringer? Det kan jeg godt. Det var de eksterne, og så er der selvfølgelig nogle interne udfordringer. Altså, kompetencer, synes jeg jo, er et stort aspekt. Der må man bare sige, at
Nu er det jo, altså IT og digitalisering, det fylder jo alle steder, i alle sektorer i samfundet, og det betyder også, at presset for at få de rigtige kompetencer, det er enormt stort. Og det gør det jo svært selv at rekruttere alle de typer, du egentlig gerne vil. Altså, så de tekniske kompetencer, du egentlig gerne vil have for at kunne drive en ordentlig butik, det er svært. Og det er jo ikke kun altså en meget dybe tekniske kompetence, det kan også være almindelige projektet, og virkelig efterspørgsel er rigtig, rigtig stor. Og det driver jo prisen op, og det gør jo også, at du i nogle situationer, selvom du egentlig ikke vil det, må anvende nogle dyre konsulenter til faktisk at lykkes med dine projekter. Så det er jo også en udgiftsdriver, ja, kan man sige. Ikke? Så synes jeg også, der er det her med brugerne. Altså, de har jo også en berettiget forventning om, at systemerne de bliver moderniseret og opdateret. Måske viljen til så at forstå, at det så også koster en masse penge, er måske lidt mindre, men der er jo sådan en forventning om, når man jo ikke kan ramme rundt i samfundet og klare alt på en app og gå på netbank, og, altså, så er der også en forventning om, at det kan de systemer, man bruger i dagligdagen, også leve op til nogle af de standarder. Det driver jo også, kan man sige, sådan et pres nedfra for organisationen i forhold til at udvikle systemerne. Endelig så er du sat inde på det der med estimere. Altså, det er jo komplekst, synes jeg. Altså det her med, jeg synes jo gentagne gange, at der bliver estimeret, og så viser det sig, at estimatet er for lavt, og det bliver alligevel, det var lidt mere komplekst, end man lige forudså. Og altså så IT er bare komplekst, det må man bare konstatere, og det gør jo så, at det er meget, meget svært nogle gange at forudsige, og også planlægge, kan man sige, hvordan ens investeringer skal være. Ja. Så det er jo nok nogle af de indre udfordringer, jeg vil mene, der er. Og så får jeg jo lyst til at spørge, hvad har du så gjort ved det, han har sagt? Altså, i de roller, du har haft, Christian, og det er jo nogle store systemer, i hvert fald dem i Skatteministeriet, og der er jo også nogle store løsninger i Domstolsstyrelsen, og dem, der understøtter sagsbehandlingen der. Hvad har dine erfaringer været? Hvad for nogle greb har du erfaring med at bringe i anvendelse til at håndtere nogle af de udfordringer, du selv er inde på her? Ja. Altså et af de greb, det første greb, det er så at sige, at tænke IT bredt. Altså man må ikke sådan tænke IT, det er så bare noget, der foregår nede i IT-afdelingen. Det kan de nok håndtere, og så holder man lige en møder en gang imellem. Så det jeg egentlig har gjort, det er at tænke det tværgående. Så det vi i Domstolsstyrelsen har implementeret, det er sådan en ny kan man sige, porteføljeledelse, en porteføljestyring, som gør, at vi hver 14. dag mødes. Økonomidirektøren, IT-direktøren, udviklingsdirektøren og jeg, plus relevante fagchefer, altså IT-driftschefen, forvaltningschefen, men også chefen for jura-delen. Altså der mødes vi sådan set, og der har vi så en gang om måneden er det så fokus på de store projekter, og den anden gang er det så fokus på de større opgaver, vi har. Og der gennemgår vi simpelthen status på de enkelte projekter, og det er så mig, der er mødeleder der, hvor vi løber dem igennem, hvordan ser det ud med tid, scope, økonomi, hvad er det for nogle issues, der kan komme beslutningsoplæg på, hvis der er behov for at justere ting. Det er også der, vi visiterer nye opgaver, for eksempel der kommer en opgave ind fra Digitaliseringsstyrelsen eller fra Justitsministeriet eller et eller andet, som vi skal kigge på. Så er det der, vi visiterer og siger, okay, kan vi løfte den her opgave? Hvem skal løfte den? Hvordan skal den forankres? Så det har egentlig det har skabt en god ramme omkring det her, fordi vi simpelthen tænker det bredere, så det ikke pludselig er, hov, det kan man så ikke juridisk gøre det her, fordi det ene eller andet, eller vi har ikke de folk, som vi egentlig skal bruge, når vi skal implementere det. Der får man sådan tænkt hele vejen rundt. Så det er ligesom tænkt tværgående. Så det, som vi også har forsøgt, det er jo at skabe så størst mulig transparens, kan man sige. Og fordi det, vi så mødes omkring i den her porteføljeledelse, det er så en ensartet rapportering. Og der var, altså før jeg kom, var det sådan lidt, der var ikke sådan en fælles projektmodel. Nu har vi fået implementeret en fælles projektmodel, og der er også en ensartet måde at rapportere ting på. Ikke sådan meget komplekst, men hvor man ligesom får økonomital status på projektet, issue, altså meget, meget banalt i virkeligheden, men ikke desto mindre vigtigt, at det er på en ensartet måde, at man kan se det på tværs. Og det er så dem, vi tager afsæt i. Altså, der har vi så fået en væsentlig større transparens. Vi kan også se, om der er nogle projekter, der går over eller under, så man også kan omallokere løbende. Så det her med transparens, det er også super vigtigt. Og så prøver vi jo også, det synes jeg så er svært, at få det der lidt flereårige perspektiv. Altså, hvordan ser investeringen ud i tid? Hvordan ser vores afskrivninger ud? Hvornår er det, der er et råderum til at kunne foretage nye investeringer? Det, der er vi ikke sådan i mål endnu, men det er noget af det, vi gerne vil hen imod. Nu har vi ligesom første gang fået fokus på at styr på, hvad der sker i indeværende år, og styr på, hvordan projekterne og de større opgaver udvikler sig. Og det sidste, jeg vil sige, det er jo, altså, Hvis man skal forsøge at styre det her, det er jo virkelig at selv som topleder og som chef sætte sig
i sæde og sætte sig for bordenden og interessere sig for tingene. Altså, det er jo dybest set. Du er nødt til selv at gå forrest. Du kan netop ikke bare ligesom skubbe det ned. Du bliver nødt til selv at gå ind i tingene, selv stille krav, selv stille spørgsmål, selv forvente, at der kommer nogle opfølgninger, og man diskuterer tingene. Det betyder jo også, at du får lidt olie på fingrene og sådan noget, fordi du skal også være med til at prioritere og træffe beslutninger, men det er jo den eneste vej, tænker jeg. Alternativet er jo, at der er andre, der gør det længere ned i organisationen, og det er måske ikke de optimale prioriteringer, når man kigger på tværs. Så det vil jeg også mene, det er super vigtigt, at man selv bringer sig i spil, kan man sige, i forhold til det her. Hørte jeg dig sige, at når et projekt fødes, så kommer det også op i det her råd, eller jeres interne board, så at sige, af hvor I går estimater igennem, eller forretningsbehovene og så videre. Altså, der er nogle gates, så at sige, undervejs der. Eller hvordan, kan du sige lidt om det? Ja, altså, når et projekt starter op, altså vi i direktionen definerer vi, hvad vi karakteriserer som et projekt, og det er typisk dem, der er sådan store i økonomisk omfang, men også måske komplekse og meget tværgående. Og hvis de ligesom bliver defineret som et projekt, så ryger de ind i vores projektmodel. Og så skal man lave et projektgrundlag, så man skal ligesom have godkendt det i direktionen, inden man går i gang. Og det er så altså økonomi og forskellige risiko, man skal definere. Og du skal også tage stilling til, hvad er det for nogle andre ressourcetræk, der er rundt i organisationen. Så man skal sådan set, så på den måde er direktionen en gate, og så har man så portefølje ledelsen her, inklusiv fagcheferne, som så løbende følger op på dem. Ja. Og det er så også der, en større opgave kan godt være, altså, det er ikke helt så stort som et projekt, men det kan godt fylde en del, og det er måske lidt kortere, men det er også der, vi sådan visiterer dem. Det er så i den her porteføljeledelse, hvor de kommer ind, og vi drøfter dem, og der skal man så også ligesom lægge et grundlag op og sige, hvad koster det, hvem er det, vi skal bruge for at lykkes med det her, og i virkeligheden også det, som er relevant, have fokus på, hvad de efterfølgende driftsomkostninger af det her. Fordi det synes jeg også er noget af det, som jeg har erfaret, at i hvert fald da jeg startede, så tager man stilling til udviklingsøkonomien, men man glemmer lige, at man altså de næste 5 år, der er så lige en million eller to i årlige driftsudgifter, og hvor kommer de fra? Altså, kan man bare forvente, at driften håndterer dem? Det kan man jo ikke, fordi der er hele tiden en opdrift på mange ting. Så det er også vigtigt, at man tager stilling til det i virkeligheden, altså gør sig de overvejelser. Og hvordan arbejder jeg netop med den her IT-driftsøkonomi? Der oplever vi jo lidt, Mads var inde på det indledningsvis også, at måske kan det forsvinde lidt ud af direktionens horisont, når projektet er sat i drift. Måske har man heller ikke en ordentlig kontoplan eller andet, som altså noget og rapportering og systemunderstøttelse, der giver den tilstrækkelige transparens i sådan de running costs, der er på de systemer, man har. Hvordan arbejder I med det, eller hvad for nogle erfaringer har du med at kigge ned i? Ja, men det er rigtigt. Altså, det er også der, hvor vi gerne vil rykke os endnu. Altså simpelthen have et overblik over de enkelte systemer. Hvad er det for nogle drifts- og vedligeholdelsesomkostninger, der er? Vi vil også gerne, meget gerne, der er vi ikke helt endnu, altså kontere ordentligt på hver system, som man simpelthen kan følge med i. Men også jo lægge et budget for, hvad er det så, der skal ske. Så det ikke bliver sådan nogle pludselige overraskelser, som man siger, hov, nu er der et eller andet kæmpe udgift. Altså det skal man gerne så vidt muligt forsøge at forudse. Det er jo ikke altid muligt, men i hvert fald prøve at have det overblik over systemerne. Det, som jeg også har gjort i styrelsen, det er at oprette et særskilt, kan man sige, kontor, som har fokus på vores fagsystemer. Fordi det er jo også særligt dem, der er kritiske i forhold til driften ud ved retterne. Og det er sådan et forvaltningskontor, så de sidder og, kan man sige, og forsøger også at arbejde med nu at lægge en plan for de systemer. Hvornår er det, de skal i udbud? Hvornår er det, der ligesom skal laves nogle vedligeholdelsesindsatser? Altså få det der samlede overblik, så man kan se sådan en livscyklus på systemerne. Altså det er ligesom det er den næste fase, vi er inde i nu, at have styr på det. Have styr på vores registreringsramme, så vi kan registrere på alle systemerne på en ordentlig detaljeret måde. Kan du sige lidt om rollefordelingen mellem, du har vand på porteføljeledelsen og I overvåger projekterne? Altså, hvad for nogle tanker har du gjort dig om det, og hvad for nogle ting har du sat i værk? Du nævner lidt et specifikt kontor. Jeg trækker bukserne. Nogen vil sige, at nogle gange er udfordringen jo også lidt, at for eksempel at få IT og økonomi til at tale sammen, altså få et fælles sprog omkring nogle af de her ting. Hvordan har du arbejdet med sådan governance og roller og struktur i organisationen? Ja, dels kan man sige, at den her porteføljestyring, det har selvfølgelig været med til at samle, altså fordi man så IT og økonomi og forretning sidder sammen, og så tvinger man dem jo sammen til at tage de drøftelser. Det jeg også har gjort, det er, at jeg har lavet sådan en, altså fordi IT er netop ikke, og digitalisering ikke kun en dagsorden for IT-afdelingen, det er sådan set for hele styrelsen, hvis vi skal lykkes med det. Så jeg har også lavet sådan en organisering, hvor man kan sige, at man har nogle systemejere i IT-afdelingen, som er ansvarlig for leverandørstyringen og alle de tekniske krav.
Og så har vi sådan det, vi kalder forretningsejere, siddet i forretningsafdelingen, kan man sige, den juridiske afdeling, udviklingsafdelingen i styrelsen, som så har ansvaret for alt det indholdsmæssige, kan man sige, og du ved, de lovgivningsmæssige ændringer og følge med i den del. Og der er den kobling i virkeligheden af systemejere og forretningsejere, det er det, der ligesom også skal være med til at tvinge den tværgående styring, den tværgående ledelse af det her område, kombineret med den her porteføljestyring, hvor vi så mødes på ledelsesniveau løbende og følger op. Så det er nogle af de greb, men det er jo ikke let. Det er jo noget, man skal, altså, det er noget, man skal arbejde med, men jeg tror, det er vigtigt at starte med nogle strukturer og få de her roller på plads, og så kommer det jo hen ad vejen, hvor det bliver mere naturligt, at man taler sammen. Ikke? Ja. Fordi ellers så kan man jo hurtigt falde i, at man har hver sin projekter i hver sin afdeling, og så er det kun, når det brænder på, at man så lige mødes og får håndteret det. Mm. Så det der med i virkeligheden, at der er en del touchpoints, og folk hører det samme i de her sådan, strukturer, som du har sat op. Altså, udover at man kan få truffet nogle beslutninger, alle er i rummet, så er det vel også med til at skabe sådan en form for fælles billede af, hvad udfordringerne er, og hvor løsningerne ligger, så at sige. Ja. Men det er klart, at altså, hvis du fra ledelsens og direktionens side interesserer dig for det her, så skaber det jo også i sig selv, kan man sige, en øget opmærksomhed på det. Og det er klart, man kan jo ikke i porteføljeledelsen sidde og sagsbehandle projekterne. Der skal det jo gerne være en rapportering, at man træffer beslutninger, men der skal foregå en masse bilateralt og løbende på både medarbejderniveau, men jo også på chefniveau. Det er så det, vi har forsøgt med de her lidt præcise roller i forhold til, hvad er det for en opgave, man har, når vi taler digitalisering. Mm. Så det prøver vi, det prøver vi, og det er selvfølgelig ikke let, og det tager noget tid at få det på plads og sådan noget, men jeg tror, det er vigtigt at starte med at få den der rollebeskrivelse rimelig klart på plads. Ja. Du var lidt inde på kompetence tidlig, og der er systemer, der er forretningsejere, der er projektledere, der er nogen, der ejer. Altså, hvad for nogle kompetencer skal man have? Hvad skal man kunne i organisationen for at sikre sig, at omkostningerne ikke løber løbsk i projekterne, og man har godt greb om de driftsomkostninger, der er på kørende systemer? Ja, men det er jo et af de svære punkter, det her med at få tiltrukket de rigtige kompetencer. Altså, for mig er det vigtigt, at vi har nogle, først og fremmest nogle rigtig dygtige enhedschefer, som faktisk interesserer sig for det her, som går op i det, og som også ligesom bliver holdt op på, at de holder deres budgetter og følger med og interesserer sig for det. Og så er det selvfølgelig også vigtigt, altså når man taler udvikling, så er det selvfølgelig vigtigt at have projektledere. Der vil jeg jo allerhelst have egne projektledere. Jeg synes jo det, at man har nogen, som jo også i mange tilfælde leder nogle udviklere eller nogle leverandører. Altså det skulle gerne være nogen, som også er en del af organisationen og som indgår i ledelsesstrengen. Det er jo ikke altid muligt, og nogle gange må man jo så, kan man sige, hvis man ikke kan i perioder, hvor man mangler en projektleder, må man jo så bero på også på nogle eksterne. Men altså for mig at se er det vigtigt, at man har de, altså selve ledelsesstrengen, cheferne, projektlederne, at det er ens egne medarbejdere. Der var der udfordringer især, det er jo nok de tekniske kompetencer, ikke? Altså det vi har prøvet at søge efter arkitekter i mange omgange, ikke? Blandt andet sikkerhedsfolk, synes jeg også, at der er en mangelvare, kan man sige. Og det er jo så der, man nogle gange må kompensere med eksterne folk også. Der er det så bare vigtigt, tror jeg, at man har en plan for, kan man sige, dels når man får nogle dygtige folk udefra, at få opbygget, at bruge dem til også at opbygge kompetencer in-house, og binde dem sammen med nogle af dine lidt yngre medarbejdere, som kan lære noget her, og så på sigt kan være dem, der står for det. Og så pas på, at man ikke ligesom får nogle sådan lidt huskonsulenter, som nærmest bestiller deres egen opgave, som jeg også synes, at jeg kan se eksempler på. Ikke? Så der skal man være meget sådan fokuseret på, hvordan man egentlig tilgår det her. Men altså, det er ikke let med at tiltrække de rette. Omvendt synes jeg da også, den offentlige sektor, at dem, som man så lykkes med at tiltrække, det er jo også dem, som godt kan se, hvad det er for en vigtig og spændende opgave, man har. Jeg tror her i konsulentverdenen, der kalder I det value proposition eller noget i den stil. Altså, hvad er det, du kan tilbyde? Og der kan man jo faktisk i den offentlige sektor tilbyde faktisk. Dels er der jo rigtig mange, der synes, det er spændende at få nogle komplekse og udfordrende opgaver, som ikke er bare lige og sådan at løse. Der er også det her med, at man arbejder for sådan et højere formål. Altså, det tiltrækker også rigtig mange. Mm. Og så selvfølgelig også det her med, at man har muligheden for, når man er in-house, at kunne implementere et bund og være med til at altså, tage projekterne helt ud der, hvor brugerne oplever det og får værdien af det. Altså det giver også en tilfredsstillelse. Ja. Så nogle af de ting, det er jo det, man skal slå på, når man skal tiltrække folk. Hvis man skal i gang med det her, og man ikke sidder og fuldstændig føler, at man har greb om IT-projekterne, IT-økonomistyring omkring den, hvor begynder man? Hvor er et godt sted at starte? Hvad er dine gode råd og erfaringer? Ja, men altså, jeg tror,
jeg tror altså, dels starte oppefra. Altså, du skal jo ligesom interessere dig for det som ledelse, så du skal ligesom gå ind i det, og det kan jo så være som direktør eller vicedirektør, er jo også som kontorchef. Eller, altså det er jo, du skal gå ind som leder og interessere dig for det her, og stille krav og efterspørge ting. Så du skal gå ind og sætte noget retning for det. Så tror jeg også, det er vigtigt, som du selv var inde på, det her med altså, få styr på rollerne, altså hvem har hvilke ansvarsområder, hvordan de spiller sammen, få egentlig beskrevet det, så alle er klar over det, ellers kan det give en masse støj i organisationen, hvis der er uklarhed om, hvem der har ansvaret hvorhenne, og hvilke opgaver er mine opgaver, hvilke opgaver er dine opgaver. Altså brug noget tid på det, tager noget tid altså, at få det forankret. Og så vil jeg også sige, start hellere simpelt, end du nødvendigvis skal have den store, forkromede model fra start. Altså hellere et simpelt, ensartet værktøj, man kan bruge på tværs til at følge op på projekter, end at du skal have den store, avancerede model. Altså fordi det tror jeg vores erfaring. Vi startede lidt et sted med en projektmodel, som vi udviklede, som var lige lidt for avanceret med at tænke business cases og alt muligt. Og man kan sige, det er jo fint nok, særligt hvis du er i den private sektor, men i det offentlige, der er det jo tit bare nogle bundne opgaver, nem idé, andre ting. Det er jo ikke nødvendigvis, at der er en positiv business case, som du kan sidde sådan og vælge. Det er jo nogle opgaver, der skal løses. Så der gik vi lige et skridt tilbage og fik en lidt mere enkel model. Og det synes jeg egentlig fungerer væsentligt bedre. Så start enkelt. Og så vil jeg sige det her med det tværgående, altså for at tænke det ind i dine processer og din styring. Det er super vigtigt. Super. Tak, Christian. Tusind tak for at dele dine erfaringer. Relevant og en god overgang, synes jeg, til dig, Mads, og præsentation af nogle af de værktøjer og redskaber, der gerne jo skal håndtere nogle af de udfordringer, Christian er inde på, og give, kan man sige, kunderne en fornemmelse af, hvad det er, der skal til, så at sige, for at få godt greb om de her ting. Ja, men mange tak. Hvad hedder det, når vi den måde vi tænker, hvad hedder det, IT-økonomi på, det er i virkeligheden lidt opfra. Vi tænker det meget som, at man skal have en sammenhæng i sin en sammenhængende forståelse for sin IT-økonomi. Vi har lavet et rammeværk her, hvor vi har kigget ind eller peget på 14 områder, som vi mener er vigtige, og man kan sige, det er lidt ligesom Christian siger, det er vigtigt at se sammenhængen i sin IT-økonomistyring. Der er tit en tendens til, at man starter nede i hjørnet, man starter med at kigge på sin business case, og så er det ligesom der, man kigger meget redskabsbaseret på det. Vi mener, at man skal starte lidt fra toppen og skabe sig et overblik over, hvad er det egentlig for nogle dynamikker, der er, og sikre sig, at der er sammenhæng mellem de forskellige værktøjer og tilgangen, man har. Den er bygget op omkring de fire områder, som jeg præsenterede før, og det er fordi, man kan sige, for at lave en god økonomistyring og også IT-økonomistyring, så er det vigtigt, at man kobler den til de styringsbehov, man har. Og de styringsbehov er ikke ens afhængig af, hvor det er, man er henne i en, i sin livscyklus i IT-organisationen. Så hvis jeg kort skal præsentere de her fire områder, så kan man sige, nederst til venstre, der har vi strategi og analyse. Inden man går i gang med sit projekt, så er der, kan man sige, det styringsbehov, der handler om, at man skal kunne have en eller anden form for relativt god fornemmelse af, hvad kommer det til at koste, og man skal have en god fornemmelse af, at man prioriterer rigtigt, så man sætter gang i de ting, der er størst behov for. Derfor så vil man typisk have fokus på sin foranalyse. Og den foranalyse, den skal selvfølgelig bygges op, og sin business case bygges op omkring de elementer, som man gerne vil styre på efterfølgende og følge op på. Så det skulle helst være sådan, at hvis det er, at man for eksempel budgeterer på sin EPEX, hvis man har energitilgang, så skal det også gerne være det, man efterfølgende følger op på, når man kommer over i sin udviklingsfase. Samtidig så er det også vigtigt, at man for budgetteret på for alle budgetposter med, kan man sige. Christian talte før om det at også have blik for driften efterfølgende. Det ser vi tit, at man ikke har fokus på, når man først går i gang med at lave sine estimater, så har man meget fokus på udviklingsomkostningerne, men de efterfølgende driftsomkostninger overser man. Og så står man pludselig i en situation, hvor man har udviklet system, og så får man en relativt stor udgift, som man ikke har indregnet og fået finansieret efterfølgende, når man går i drift.
i den indledende fase her omkring strategi og analyse, så er det selvfølgelig også vigtigt at have et investeringsoverblik. Det nævnte Christian også før, var et udviklingspunkt hos Domstolsstyrelsen, og noget af det, de fokuserer på hos Domstolsstyrelsen. Og det er også noget, det vi kommer ind på om lidt. Men grundlæggende det her med, at man kigger hen over sine projekter, eller de projekter, man er ved at sætte i gang, og har en reel prioritering af det, så det ikke prioriterer sig selv. Og at man får kigget i et langt perspektiv. Mange IT-omkostninger skal afskrives, for eksempel. Og det betyder, at hvis ikke man forholder sig selv til at starte med, så vil man implicit træffe nogle bevillingsmæssige beslutninger, som vil æde ens driftsramme senere. Så det kan man sige, det er nogle af de ting, der ligger, inden man går i gang med et projekt. Når man så går i gang med udviklingsfasen og går i gang med at udvikle sine systemer, jamen, så er der noget, der snævert handler om projektøkonomistyringen og gevinstrealiseringen, som selvfølgelig er rigtig vigtigt, fordi det tit er projekterne, der skaber nogle mere omkostninger i det givne år. Og der kan man sige, at der er nogle særlige udfordringer, når man begynder at gå over i de agile projekter, hvor man tidligere har på en eller anden måde haft en lidt mere faseopdelt og naturlig sammenhæng til en normal måde at tænke økonomi på. Så når man går i de agile projekter, så skaber det pludselig nogle nye udfordringer styringsmæssigt. Så er det selvfølgelig vigtigt, at man har en god porteføljestyring, så man løbende, som Christian også sagde, med den her governance, der er blevet sat op i Domstolsstyrelsen, kan prioritere og også tørt prioritere løbende. Fordi der vil være projekter, hvor det bliver for dyrt, eller der vil være projekter, hvor det ikke går, som man havde forventet. Og der skal man selvfølgelig være tæt på at kunne styre på det. Og så er der kapacitetsstyringen af nøgleressourcer. En af de ting, som når vi taler rundt med kunderne, der tit går galt, det er, at man får sat gang i for mange projekter, og der er nogle få nøgleressourcer, som skal løfte det hele. Og det har faktisk stor betydning for økonomien. Dels kan det være, at man skal ud og hyre nogle rigtig dyre eksterne konsulenter til at løfte opgaven. Dels kan det være, at man faktisk ikke får den fremdrift, og dermed får nogle fordyrelser, fordi tingene bliver forsinket. Så der er også en vigtig element i at have styr på sin prioritering omkring sin kapacitet. Når vi går i driftelementet, kan man sige, tit så fylder driftomkostningerne cirka 2/3 af en organisations økonomi. Og man kan se, at alligevel så er der ikke særlig stor fokus på det. Der er især et element i, at man får skabt sig et overblik over det. Det er tit svært at få sat sin økonomi på. Så det er en vigtig del af det. Den anden, det er selvfølgelig at få afstemt også med sine kunder, hvad er det egentlig for et serviceniveau, man gerne vil levere. Og man kan sige, det afspejler sig så, kan man sige, hvor meget skal man prioritere og ikke prioritere, men også, hvordan er det, man laver en god efterspørgselsstyring. Så det er nogle af de elementer, der ligger i en god økonomistyring på driftområdet. På tværs af det hele, så er det selvfølgelig vigtigt, at man for eksempel, nu hopper jeg ned i noget af det, har en god omkostningsopgørelse og fordeling. Som Christian sagde, det er noget, der også skal til, at man begynder mere fokus på, også i Domstolsstyrelsen, her primært på IT, eller på driftsområdet, men også på tværs af udvikling, og inden man går i gang med noget, altså man får budgetteret. Der handler det om, kan man sige, at få skabt en sammenhæng mellem de ydelser, man leverer, for en IT-organisation, det kan være ud fra ydelseskataloget, de penge, man sætter på, så man er sikker på, at man ikke kun budgetere på, hvad skal man sige, de øvrige driftsomkostninger, licenser osv., men man også har en forståelse for, at der for eksempel er noget intern løn, der hænger med. Så er der noget omkring benchmark. Det er vigtigt, at man sådan på tværs af de forskellige ydelsområder har reflekteret over, hvordan er det, man benchmarker, eller ikke benchmark som sådan som en hård ting, men i virkeligheden forholder sig til effektivitet. Det kan man både gøre ved at kigge på de interne projekter, på de interne systemer, når man har fået et godt overblik. Og så er der organisering af kompetencer, som selvfølgelig også er et vigtigt område, som jo har fyldt rigtig meget det interview, der var før, nemlig med samarbejdet med især økonomi og IT, men i virkeligheden også ud mod forretningen, som skal være med til at prioritere de aktiviteter, som en IT-organisation har. Så der er nogle rigtig vigtige business partnering-modeller, blandt andet, man skal forholde sig til. Så det tror jeg sådan var den overordnede, og pointen her er egentlig, at man skal se på alle de 14 områder, men også, at man skal se sammenhængen med det. Så hvis man, som helt kort sagt før, begynder at lave eller estimere på en måde, inden man går i gang med projekterne, skulle det også helst være den måde, man efterfølgende følger op på. Når man estimerer, skal man også både have sine udviklings- og sine driftsomkostninger med. Så det er sådan nogle af de sådan hovedpointer, når vi kigger ned på det. Hvis vi hopper videre her i den næste,
Så har vi valgt at tage tre eksempler med på værktøjer, som vi præsenterer overordnet her. Det er nogle cases, vi har arbejdet med forskellige kunder. Og man kan sige, at vi vil meget gerne uddybe dem ved en senere lejlighed, men nu hopper vi ned i tre af dem her kort og præsenterer dem. Det er projektøkonomistyring, men en agil sammenhæng, nogle principper, vi har for det. Så er det investeringsstyring, og så er det omkostningsopgørelse og fordeling. Når vi kigger på agil udvikling, så er der sådan en naturlig refleksion fra en økonomiafdeling om, at det er meget svært at forstå, hvordan man kobler økonomien til de agile principper og agile, processer. Og det fylder heller ikke nødvendigvis sådan rigtig meget, når man kigger ned i sådan noget som et safe rammeværk, så er økonomi ikke der fylder mest. Prins 2-modellen, den normale leverancemodel, man har brugt før, den er lettere at forstå for en god økonomimand. Der har man nogle faser, nogle aktiviteter, man kan budgettere, og man har budgetteret det på forhånd og ud i tid. Sådan fungerer det ikke altid i en agil sammenhæng. Og det skaber nogle umiddelbare udfordringer i øjeblikket for mange af de organisationer, som går over i en agil udvikling. Vi har en helt overordnet tilgang til, hvordan man får skabt en god økonomistyring på agile projekter. Sådan helt overordnet fortalt kan man sige, at der er nogle eksterne krav til et projekt, som skal kombineres med de interne styringsbehov, som ligger i den måde, man har tilrettelagt sin leverancemodel på. De eksterne krav, det er jo tit dem, som kommer fra for eksempel økonomiafdelingen, eller i en statslig kontekst fra Økonomistyrelsen eller fra Finansministeriet. Der er simpelthen nogle krav til, hvornår det er, man skal afrapportere. Der er nogle krav til, hvad det er for nogle regler, der ligger for afskrivning eksempelvis, som man skal følge. Der kan også være, hvis man har store projekter, nogle eksterne krav fra f.eks. Statens IT-råd om, hvornår man skal afrapportere. Interne styringsbehov, der er det meget, meget vigtigt, at man ikke, eller man også forholder sig til de interne styringsbehov for projektet. Og de interne styringsbehov, det er blandt andet afspejlet i den måde, den leverancemodel, man har. Hvis man eksempelvis arbejder agilt med SAFE, så vil det være nogle forskellige, så vil deres aktiviteter, de aktiviteter, man arbejder med, det kan f.eks. være epics features, og det stiller nogle krav til, hvad det er, man budgetterer på. På samme måde, så er der nogle forskellige ceremonier, som naturligt vil være et tidspunkt, hvor man laver nogle forskellige afrapporteringer og prioriteringer, og derfor så er det vigtigt at få de ting til at hænge sammen. Så vores pointe er, at øvelsen handler i virkeligheden om at få lavet en sammensmeld mellem de to verdener, kan man sige, de to krav og behov. Den måde, vi tit arbejder med det på, det er, at vi starter med at definere aktiviteterne. Typisk så vil det være på feature-niveau eller på epic-niveau, og der kan også være noget kort og langt sigt. Men det handler om at blive enige om, hvad er det for en styringsbehov, man har der. Så vil man kigge på budget-niveauet, og der kan man sige, at det afhænger det også af dit sourcing-snit. Hvis du eksempelvis har mange eksterne konsulenter indsourcet, så vil det være en god idé at have relativt godt styr på at budgettere på dem. Hvis du kører det hele selv, så kan det være, at det fylder mindre. Så det er et spørgsmål om, hvordan skal man budgettere. Der er også nogle meget variable omkostninger. Det kan være dem, der ligger nede i sporene, de aktiviteter, der har med det at gøre. Og så er der måske noget overhead, som man behøver at budgettere mindre direkte på til PMO'en med videre. Når man har fundet det rigtige budgetniveau, eller sine aktiviteter og sin budgetniveau, jamen så skal man koble processerne, og det er tit det, der kan, kan skabe ret stor frustration i et agilt projekt, at man får en masse rapporteringskrav udefra, og nogle processer, der kan være svære at spille ind i. Så der handler det igen om at prøve at se, at man kan skabe en eller anden form for synergi mellem de krav, der er eksternt fra til kvartalsopgørelser, og de for eksempel PI-blandings, man laver, så man laver en effektiv proces og får sat det op på en god måde, så det hænger sammen. Og til sidst kan man sige på rapporteringsdelen, jamen der handler det jo om at få, for de krav, der er til rapportering ekstern, til at spille sammen med de måder, man rapporterer på i et agilt projekt. Vi kan ikke nå alle tingene igennem, men noget af det, der
sådan driller tit her, og for at gøre det lidt konkret, det er på rapporteringen. Man kan sige, de andre, det er noget, man kan tale sig frem til, men det bliver rigtig konkret, når man skal sidde og lave sin rapportering pludselig. Så det er egentlig den, vi lige vil hoppe ind i her et eksempel på. Vi har arbejdet med nogle forskellige metoder og modeller for det, men her er der et eksempel på, at man i projektet, altså grundlæggende handler om, at man får lavet en rapportering, der hænger sammen i de forskellige niveauer, så den bliver mere og mere granulær. Og så handler det om, at man får lavet en rapportering, som afspejler de styringsbehov, som altså de kunder, man har på forskellige ledelsesniveauer, så de kan træffe de beslutninger, de har. Så man siger, i bunden, der har man et økonomikontor. De har brug for en periodiseret overblik. Det vil projektet typisk også have, for det er nogle krav til. Samtidig så sidder man et agile team og har brug for nogle fremdriftsrapporteringer, og det vil tit foregå i Jira med videre. Og de to ting skal selvfølgelig ligge og være fine rapporteringer, der går til medarbejdere, til projektledelse, til økonomimedarbejdere, så man kan få et overblik. På et porteføljeniveau eller nogle af de her møder, som Christian for eksempel arbejder med, der vil det give mening at have nogle fremdriftsrapporter, hvor man kobler nøgletallene, så man begynder at kunne se på, hvordan er budget og fremdriften i de økonomiske nøgletal, kombineret med de forudsætninger for fremdriften i det, man har udviklet. Det er så ligesom der, hvor man begynder at kunne tage nogle overordnede diskussioner. Og til sidst, så skal man selvfølgelig på et helt overordnet niveau have en oversigtstabel for sin økonomi, så man kan se, om vi sådan helt overordnet er on track. Så det er sådan nogle modeller, som man kan arbejde med for at skabe en god agil økonomistyring. Det næste... jeg tror, jeg var forkert. Sådan der. Det næste, vi har taget med, det er investeringsstyring. Som er som et andet eksempel, som fylder mere og mere. Når man sidder det offentlige og arbejder med IT, så er udgifterne sjældent etårige. De er ofte man sætter ofte gang i nogle projekter, som ligger langt ud i tid, især med afskrivninger med videre. Og det betyder, at man bliver nødt til at have et overblik over sin økonomi på længere sigt, når man sætter gang i tingene. Ellers så kan man få nogle overraskelser. Vi har sådan en række principper, som vi tit arbejder med, når vi taler om investeringsstyring eller strategisk investeringsstyring. Det er meget vigtigt, at direktionen er med indenover. Christian talte før om, at man har løftet det op, og det sådan passer faktisk rigtig meget med de logikker her. Man kan ikke sidde og lave investeringsstyring nede i økonomikontoret alene. Man bliver nødt til at have det op, så der er lagt nogle investeringsrammer, der afspejler de ambitionsniveauer, man har på som organisation som hele. Så er det vigtigt, at man arbejder med flereårige budgetteringer på sine investeringsbudgetter. Det er vigtigt, at man arbejder med nogle prioriteringshierarkier. Vi har et eksempel med over til højre. Det kunne være, at man frem for ligesom, at tingene bliver prioriteret af sig selv, ved for eksempel forskellige indstillinger, at man så lidt opfra har nogle principper, man i direktionen læner sig op af. Så det ikke bare er det bedste argument, der hver gang vinder, men at man faktisk har nogle principper, inden man går i gang med sine prioriteringer. De principper, som ofte vil kunne anvendes lidt generisk herovre, det er eksterne krav. Nu talte Christian før om nem idé, der skal overgå til mit nem idé, tror jeg det hedder. Der simpelthen kommer nogle ting udefra. Og det skal der selvfølgelig være plads til i sin investeringsramme. Det er nogle bindinger, som man ikke kan komme udenom, og som man skal finde pengene til. Det er selvfølgelig de investeringer, man skal lave. Så vil der tit være nogle interne krav. Det kan fx være legacy systemer, hvor at leverandørerne ikke længere understøtter systemerne. Det er også en opgave, som man skal lave, og derfor så skal det selvfølgelig også prioriteres. Så er der nogle strategiske behov. Det kan være, at man i sin strategi har valgt, at man skal være mere datadrevet, eller man skal begynde at arbejde med digitalisering på andre måder. Det vil også være en god idé, hvis man skal nå hen til sine strategiske mål og få dem koblet tæt til sin prioritering, så man sørger for, at det hele tiden også er de projekter, som understøtter den strategiske forretningsudvikling, man har, der bliver prioriteret. Og så er der sidst selvfølgelig de forretningsbehov, som løbende opstår, og som man selvfølgelig også skal prøve at få prioriteret, men alt andet lige, hvis man ikke kan få alting, så må det være det, der kommer til sidst. Det kunne være et eksempel på en prioriteringshierarki. Og hvis jeg skal hoppe videre her skal se, hvad hedder det?
Ja, og jeg tror, at den sidste ting, vi har med her, det er, at den her projekt- og investeringspulje, man så afspejler, den skal, eller bestemmer, den skal selvfølgelig afspejle de forventninger, man også har med sin, i virkeligheden de kunder, man har, dem man leverer sin IT-ydelser til. Så hvis vi klikker ind her på et eksempel på en rapportering, som er flerårig, så kan man se her, at man kan gruppere sine projekt- og investeringsaktiviteter ud fra de forskellige prioriteringsmål, man havde, eller prioriteringsprincipper, man havde. Og der er det selvfølgelig vigtigt, at når man går i gang med, at hvis man har et for eksempel 10-årigt perspektiv, at man kobler det til sin låneramme, hvis man er i staten, men også kobler det til den bevilling, man har ud i tid, og hvor meget det er, man som direktion har prioriteret, at man vil bruge på investeringer fremadrettet, så begynder man at kunne få et mål for, hvor meget er det egentlig, vi kan sætte gang i år 1, som vil have en betydning ud i år 8 for eksempel. Og man begynder at få et overblik over det løbende, så man også begynder at kunne ændre sine prioriteringer i god tid og på en kontrolleret måde. Yes. Det tredje eksempel, vi har taget med, det er en omkostningsopgørelse og fordeling. Det med at kunne skabe en transparens og prioriteringsgrundlag i en organisation, og især en IT-organisation, det begynder at betyde mere og mere. Det handler grundlæggende om at få fundet ud af, hvad det er, der bliver produceret hos IT-organisationen. Og det kan være et eksempel på, at man tager sine ydelser og får dem defineret, så man har nogle aktiviteter. Det næste, man så typisk vil kigge på, det er, hvad koster det? I en IT-organisation, der er en tendens til, at man primært fokuserer på de øvrige driftsomkostninger. Det vil sige, hvis man har et system, så fokuserer man primært på applikationen, og man fokuserer primært på den kontrakt, man har med en ekstern leverandør. Men hvis man kigger på for eksempel det at drive et system, og især hvis det er internt også, så vil man ofte have noget infrastruktur, som er koblet op til, det vil sige nogle andre ydelser, som også går ind i driften af sådan en IT-system, og som er med til at definere, hvad det egentlig koster at drifte. Det kan være noget storage, det kan være noget serverkapacitet. Men der kan også være nogle andre omkostninger, som er forbundet med driften af et IT-system, og som også skal registreres, hvis man gerne vil have et præcist billede af det. Det kan være systemforvalteren, som sidder og ringer ud til leverandøren. Det kan være den person, som sidder nede og sikrer, at driften af ens server den fungerer, som den skal. Så der er selvfølgelig også nogle lønomkostninger internt. Og så er der selvfølgelig overhead, som man skal beholde sig til, hvis man gerne vil skabe en total omkostning for sin IT-ydelser. Det kan man sige, det er meget på at få lavet en god registreringsramme og få den til at afspejle, hvad det koster. Den anden del, det handler så om at nede i punkt 3 her, at få et overblik over, hvem der har brugt hvad. Og man kan sige, der er altid en tendens til, hvis det er, at man ikke får en regning, så vil man også typisk forbruge lidt mere. Så der er et instrument til at få skabt en eller anden form for sammenhæng mellem, hvad det er, man forbruger, og hvad det er, man betaler for. Og det kan man gøre ved enten at vise det, have nogle fordelingsprincipper for, hvordan man viser det, eller det kan være ved, at man simpelthen skal betale en payback-model. Så det er de sådan helt overordnede principper, man skal sikre sig, når man skal lave en god omkostningsopgørelse og fordeling. Helt kort, så er det vigtigt, at man balancerer mellem, hvad der er omkostningsægt og administrerbart, så det ikke bliver for kompliceret. Det er vigtigt, at man fokuserer i sin granularitet der, hvor der er størst volumen og variation i økonomien, så det ikke bliver for komplekst. Og så er det vigtigt, at det er et forandringsprojekt, som Christian også sagde før, at man får IT og økonomi og i virkeligheden også forretningen til at tale samme sprog. Så det er ikke ren teknisk øvelse, det her. Nu er vi ved at have 5 minutter tilbage, jeg vil bare kort sige, at i jeres materiale, som I får tilsendt efterfølgende, der har vi arbejdet med en model, der gør, at man sådan kan komme relativt simpelt igennem det her med at lave en omkostningsopgørelse og en omkostningsfordeling. Jeg tror ikke, at vi går videre ned i den her, men blot sige, at der er nogle gode modeller for det. Yes.
Tak, Mads. Vi er ved at være ved vejs ende for det her webinar omkring IT-økonomistyring. Jeg synes, vi er kommet godt rundt om både operationelle værktøjer og redskaber, Mads, som du præsenterede. Jeg synes, Christian, du har givet et fint perspektiv på, hvad det betyder at holde ledelsesmæssigt fokus, have et tværgående perspektiv, få etableret en struktur omkring det, også være opmærksom på, at man har de rette kompetencer som en forudsætning og løftestang for, at man har godt greb om sin digitalisering og de omkostninger, der følger med. Så tusind tak, især til dig, Christian, for din deltagelse, for at dele de her erfaringer. Som jeg nævnte indledningsvis, så ligger materialet, altså præsentationen og en optagelse af den her webinar på vores website fra i morgen, er blevet lovet, så det håber jeg er rigtigt. Jeg håber, I fik noget ud af det ude på den anden side af skærmen, og både Mads og jeg står selvfølgelig til rådighed, så frem I har yderligere spørgsmål eller ønsker en dialog omkring det her interessante tema. Så tak for nu. Tak for jeres tid.